Hvis I er lige så heldige som rigtig mange andre, så skal I til at have en lille hvalp her til foråret. Og det forpligter. Det forpligter vanvittigt voldsomt. Det er ikke anderledes at få en hvalp, end det er at få et menneskebarn. Det forpligter lige så længe og lige så meget. Det, det også handler om, det er, at man kan jo lave en masse fejl. Og det handler om at undgå fejl. Så opnår vi succesen. Hvordan opnår vi succes? Det gør vi jo rent faktisk ved at gøre de rigtige ting. Hvornår gør vi så de rigtige ting? Oftest så handler vi jo på en følelse, og allerede der er du bag om dansen. Prøv at høre, start med at tage den følelse og lægge den lidt til side, og så prøv at være lidt, hvad hedder sådan noget, så du kigger på det på, ikke med dine følelser, ikke med dine æggestokke, ikke med, prøv at glem alt det der, læg det til side, og så prøv at være lidt fornuftig, ikke? Hvad er det, vi skal til? Hvad er det, der skal til? Fordi at de skal jo også til enten hundetræning, eller slash opdragelse. Kald det, hvad du vil. Hundetræning, så kan man jo gå til, det ser vi jo tit, valpesocialisering, valpeleg. Okay, er der allerede en, der siger også mig. Og hvad siger du, Henrik? Skal din hund ikke socialiseres? Skal den ikke lege med andre valpe? Jo, den skal socialiseres. Nej, den skal ikke lege med andre valpe. Og hvordan ser socialiseringen ud? Det tager vi på et senere tidspunkt. Grunden til, at jeg egentlig siger det her, det er, at det er så sindssygt vigtigt, at vores hund får lavet alle de her ting fra starten af på den fede måde, fordi at ellers så havner de bare i statistikken hos alle de andre, som en vandrepokal, eller den bliver aflevet, når den bliver omkring halvandet år, ikke? Ligesom alle de andre 12-15.000 hunde om Danmark, i Danmark hvert eneste år, altså 30-40 stykker hver dag, også i går, i dag og i morgen. Og det ønsker vi jo ikke fra ham her. Ønsker vi heller ikke fra alle de andre. Men det betyder, at der er fejlet. Det er der er fejlet, og det er mennesker, der har fejlet. Det er os, der har fejlet. Og den ene af tingene, det er 800%, at alting smitter, og alting kopierer hinanden. Og mobbere, dem der bliver mobbet, de mobber andre. Og der skal vi lige tilbage til valpesocialisering, valpeleg, valpemotivation. Du kan kære barn, han har mange navn. Jeg synes, der mangler et nyt produkt. Jeg synes, der mangler et produkt derude. Fordi det eneste, der ikke er udbud, derude i hundetræning, som jeg synes er sindssygt vigtigt. Vi går selvfølgelig op i det, og vi viser det selvfølgelig til vores VIP-medlemmer, hvordan de skal gøre det, og det gør de så også, og de får noget godt ud af det. Men jeg synes, det mangler ude i virkeligheden. Det er det her med, at hvis nu børn skal lære børn pi og ku i anden, og hvad ved jeg, når du er 6 år, det fungerer jo ikke. Der er jo en voksen lærer til at gøre det her. Det skal der også være med hunden og valpe. Fordi valpe har ikke en slukknap og en tændknap. Så der er nogen, der vil, du ved, være voldsom ved den anden valp, og så er der nogen, der bliver voldsomme ved. Og den, der er voldsom ved de andre, det tager den med sig ind i voksen. Lille skat. De tager det med sig ind i voksenlivet. Og det gør den, der bliver mobbet også. Den tager det også med sig ind i voksenlivet. Og så begynder den at sige, lad lige være med det. Og i takt med, at den bliver større, så begynder den at sige fra. Og når den kommer efter den hormonelle alder, hvor vi er i løbetid af 8 måneder og alle de her ting, så derefter, så begynder den at sige fra, hey, lad lige være med det. Og så, gud, sådan har den har altid kunnet med alle. Bare ikke nu. Ja, fordi det, den kunne med alle, det var, at den blev måske mobbet, eller den var mobber. Og så kan det godt med alle. Det, der går galt med mobberen, det er, at, altså den, der er voldsom ved de andre hunde, det er, at den tager det med, og den bliver bare endnu dygtigere til det. Og det vil sige, det er den, der egentlig bider de andre. Skulle vi ikke prøve at undgå det? Skulle vi ikke prøve at undgå alt det her? Så det produkt, der mangler derude, synes jeg i verden, det er, hvad er det rigtige at gøre? Hvem er det, der skal lære den det? Det er de voksne hunde, der skal lære valpen det. Så kunne vi ikke godt se at komme ud til hundetræning, og hvor du møder tre slags hunde. Du møder en hund, der er hamrende ligeglad med valpe. Altså en, der ignorerer den. Som en voksen hanhund på 5 år, der er fuldstændig ligeglad med andre hunde, der bare siger, ja, det er en god med dig, jeg har ingen interesse. Jeg kan ikke engang se dig, de kigger ikke engang. Lille skat. De kigger ikke engang ned. Så har vi sådan et par stykker, som dem derovre. Jeg kunne også om der. Lille skat, kom du herop. Sådan. De vil på et tidspunkt, de vil ikke gøre det nu, men de vil på et tidspunkt, hvis man skulle lave valpesocialisering, eller man skulle, valpen kommer hen til hende, hvem er du, så vil de egentlig sige, hey, på forkant. Altså de der hunde, der siger fra på forkant, men de gør det stille. De gør det jo ikke, så den får et hak. De siger, og så siger han, vagt i gevær, hvordan skal jeg møde den hund? Den skal jeg møde. Lidt mere forsigtigt.
Så er der den der hanhund der, som der ignorerer, og den bliver vedvalgt, og den bliver ved, og den bliver ved. Det vil sige, den kommer ikke igennem med det, fordi den hopper ikke på det, den voksne hanhund, eller også voksne hundhunde, der gør det. Og så er der jo den tredje slags, som de skal møde. Det er jo dem, der lige siger, kom lige ind under mors vinge, kom her, jeg gider godt lege med dig, kom her, hans skal. Og der, så begynder så valpen selvfølgelig at vælge det ud af de tre scenarier, så siger den, jeg vil da godt lege med dig. Åh, skat. Det er altså første gang, han er ude, og væk fra, ikke væk fra sin mor, men første gang, han er ude, ham her lille tuk. Men det, de lærer der, det er hundesprog. Det, der lærer den, at man kan altså ikke bare hovedkuls gå til hvad som helst. Den lærer også, at de løsninger, som den trækker til at starte med, for at være sammen med den her hund, der ignorerer, de hjælper altså ikke, før den er rolig, sætter sig ned og siger, nå, okay, så kan jeg godt lige komme hen til dig. Det lærer den så også, altså den lærer at være rolig. Og så er der de her, der godt vil lege med den ned i, og de voksne hunde, der lægger sig ned for at lege med den. Så den lærer egentlig, hvordan den skal navigere. Det kommer aldrig, aldrig, som I aldrig nogensinde til at ske med valpe sammen. De skal lige socialiseres. Og I gør det ud fra en følelse, det kan jeg godt forstå. Og produktet er der i øvrigt heller ikke. Så det er også, hvad fanden skal I gøre? I står der som nye hundeejere og siger, ah, den valpen skal socialiseres, det vi blev tuet ørerne fulde af nettet og alle mulige adfærdsbehandlere og trænere og avlere og alt muligt andet. Det er det også ret i. Men hvordan skal det se ud? I min verden skal det se sådan ud til at starte med. Og så er der lige en anden vigtig ting. Hvad er socialisering? Det vil jeg godt lige have som det sidste. Socialisering er fuldstændig, hvordan dit liv ser ud. Det er sådan, du skal træne din hund. Du skal træne din hund i alle de seancer, som du skal have den med en hund. Bor du på landet, og skal du de her ting, hvor det er på landet, så træner du den på en måde. Bor du i byen, så træner du den på en anden måde. Må hunden ligge i sofaen? Det må du sgu selv om. Det er din hund. Altså, nogen siger det rigtigt, andre siger det forkert. Det er sgu da ligegyldigt. Det er din hund. Det bestemmer du dig selv. Men for at give den alle chancer for... Åh, lille skat. Skat, to sekunder, ikke? Indtager lige op her. For at give den alle chancer for at gøre det rigtigt, og for ikke at blive aflivet, og for at være en høflig, og alle de her ting, så skal I ikke falde i de der faldgrupper, hvor det er, at I, hvor I handler ud fra æggestokken, eller handler ud fra en følelse. Prøv at glem det. Det kommer aldrig til at blive godt. Åh, det er min nulle, lille nulle. De her, det er, sådan en, det er jo en livet bulldog. Og de, tit, så bliver de jo kaldt, åh, min lille bullerbasse, bullerbaby. Prøv at glem alt det der bullerbaby-pisse, ikke? Det her, det handler ikke om bullerbaby-pisse. Det handler om, at det er, at vi skal have sat struktur på. Det er skide ligegyldigt, om det er en Grand Noir, eller det er en Chihuahua. Alt derimellem, det er en hund. De to andre er det jo også, ikke? Grand Noiren og Chihuahuaen. Så det her, det handler om at gøre det rigtigt. Og kunne vi ikke godt bare se at få nogle af de der produkter derude? Og prøv det lige derude, hundetrænere. Fordi I ved det jo godt. Det er jo det, der skal til. Men I vil jo gerne sælge de andre produkter. Fordi, kom til os, vi gør det positivt. Og valpesocialisering, I sælger på en følelse. Men prøv at høre. Det er en bunke lorteslik, I sælger der. Det er hård, gammel slik, som har ligget i 25 år. Det er stenhårdt. Det dur ikke. Prøv at høre her. Nu bliver fandme nødt til at komme op af hatten her, og så se at få lavet det rigtige. Ved du hvad, jeg kan jo ikke være den eneste i verden, der synes, at det her det skal være sådan her. Det er vi så i øvrigt heller ikke. Vi har jo mange, mange tusind som er vores VIP-medlemmer, som gør det på den her måde, og viser, at hey, prøv lige at se, det er fedt. Jeg er lige Snowy. Kan I huske Snowy? Jeg er lige... Snowy har været her i 14 dage, og vi har trænet. Han er 11 måneder gammel, og de har trænet siden han var 9 uger efter systemet. Prøv at høre. Ej, genial. Det var super nemt jo. Det var bare at køre derud af. Han skulle lige have finpudset nogle små ting. Sådan det. Og det er så super nemt, hvis du gør det rigtigt. Så se nu at udbyde de rigtige produkter derude. Se nu at være ærlig over for kunderne, i stedet for bare selv på en følelse. Ikke? Fordi I skal ikke sælge det, som I tror kunderne vil have. Nej, I skal kraftedme sælge det, som I ved kunderne skal have. Også selvom det gør ondt, også selvom der er nogen, der så siger. Jeg ser det jo gang på gang ved vores kursister, som der kommer her. Vi har noget, der hedder en drive-in en gang om måneden. Så kommer de her, og de taler altid om det. Så siger de, at ude på hundetræningsbanerne, der har vi simpelthen holdt op med at komme. Og det er vi simpelthen, fordi det er, at de siger, at alle hunde de skal lege sammen, og de skal gøre, og de skal jo socialisere, og de skal lære det. Ja, men det er så ustruktureret, når det gøres, når x antal hunde skal løbe sammen, hvis ikke de har lært det. De skal sgu da ikke lære det med så mange hunde i læringsprocessen. Det kan de sgu da gøre, når det er, at de har lært det. Når de godt kan det. Hvad så skat? Hvad der med dig? Så kan de gøre det. De kan gøre det, når de har fundet ud af, hej skat, hvordan man skal gøre det. Skal sgu da ikke gøre det i læreprocessen? Det er helt bag om dansen. Du bliver altså nødt til at tage sammen. Men jeg vil bare sige,
fortsat god påske, og jeg ved, vi ses inde på vores VIP Academy. Så det er det. God dag. Hej skat. Hvad så, Tjuk? Hvad så, Tjuk?